skyr, og så en lille smule marmelade, så meget lidt bare lige. Og så... Med krogen, jeg føler, det her det er moderne, altså den ja. Kro, vi nærmest er på. Det er sådan et, hjem. Dengang jeg kom, var det en institution. Det er et hjem. Hvor 23 mennesker har et hjem.